Hej derude, og velkommen til endnu en af mine mange Alexandras videodagbog. Som I kan se ved siden af mig, der ligger en kasse, og det er fordi, det er blevet tid til en af mine yndlingshobbyer. Det er nemlig blevet tid til at shoppe amok. Den her gang, der har jeg endnu en gang købt ind fra Zalando, og det står i overgangen til forårstegn. Så der er en masse bluser, jeg skal vise jer, plus en smule tilbehør, så jeg tænker, vi bare kommer i gang med pakken. Og så har jeg snydt en lille bitte smule hjemmefra, forstået på flere forskellige måder. Og det er blandt andet forstået på den måde, at der var en enkelt trøje, jeg ikke kunne tage fingrene fra at åbne, så den er ikke i kassen, men den viser jeg altså til gengæld sidst i videoen, så den kan I glæde jer til at se der. Men den har jeg jo prøvet, og det er jo sjovere at prøve alt det nye tøj. Og der har vi så min frakturesæde. Den skal jeg huske gemme, fordi der er noget tøj, der skal betales snart. Det er jo det smarte, man kan inde på Zalando, det er, at man kan få lov til at vente med at betale. Der er en lilla trøje, jeg har købt, og her er en stor hoodie, jeg har købt, og her er den blå trøje, jeg har købt for Michael Kors. Og så har jeg købt nogle øreringe, som I muligvis vil kunne tænke og sidde og se på et tidspunkt senere i videoen. Har vi ikke set dem før på et tidspunkt? Og det har I ikke, nej. Men jeg har i tidligere tøjvideo fra det samme mærke købt et par af de her øreringe, men bare i lilla. Så nu vil jeg vise jer, glem lige hvad jeg sagde der, det samme mærke, men nogle helt andre slags. Jeg troede, de var komplet magen til og bare i en anden farve. Det her, det er sådan lidt mere i, hvad skal man sige, en jordfarve eller sådan noget, jeg tror jeg næsten. Ej, I kan godt se det. I kan godt se det. Jeg skulle lige til at sige, ellers så må jeg lægge et billede ind af det senere. De er bare så fine. Jeg er blevet rigtig glad for det mærke, også selvom det er en af dem, jeg ikke kan udtale, hvad hedder stadig. Ja, så tænker jeg også lige, at vi tager... Jeg viser de trøjer, jeg har købt frem, inden jeg prøver det på. Udover den trøje, som vi skal se senere. Godt. Det her, det er, hører til vinterdelen. Det er en dejlig, en smule dyr trøje. Fuldstændig man til den farve, jeg er på. Men altså, det er en højhalset sweater for Michael Kors, som jeg fik nedsat. De var på tilbud, de skulle af med nogle af deres vinterdeals, så det her, det var en af dem. Jeg overvejer faktisk lidt at udskifte den her på nu. Særligt fordi den her var længere, og fordi jeg er rigtig glad for Michael Kors ting. Det er altså virkelig noget kvalitetstøj, de har. Mm. Den føles også dejlig. Nu har jeg jo indtil videre min dejlige lille taske, som jeg købte for et par år siden derfra. Så jeg glæder mig til at prøve sådan rigtigt, hvordan deres tøj også er. Godt. Jeg mener, det her, det var den hættetrøje, jeg købte fra Puma. I ved jo, jeg er blevet så glad for Puma her det seneste års tid. Ja, det er også en af deres, mener også, det er en af deres nye kollektioner. Ganske almindelig hættetrøje, men så bare med noget mønster på, ikke? Og hætten der bagved. Den er sådan på en eller anden måde meget basic, men stadig meget på en eller anden måde. Ja, og så har jeg en trøje, som jeg er lidt usikker på, om ender med at være en crop top, eller for at sige det, på min generations vegne, en almindelig top. Ej, det er nok mere en bluse, fordi den her, den er der ærmer i. Det er fra et mærke, jeg ikke plejer at købe ind fra. Den ser faktisk meget almindelig ud, nu hvor jeg ser på den. Nu må vi se, hvordan den passer. Men den er fra Urban Classic. Kun et mærke, jeg har hørt om. Nu må vi se, om den passer. Jeg synes, den ser lidt lille ud, selvom jeg købte dem hjemme. Ja. Og den sidste trøje, det kan I jo næsten ikke gætte, men nu ser jeg det alligevel, og så får I det at se sidst i videoen, som sagt. Det er en lilla trøje, også fra Puma, som er virkelig lækker herpå, så det glæder jeg mig til at vise jer frem, og så giver det meget mere mening, når I ser det på. Så vi klipper lige til mig, der har noget af det nye dejlige tøj på. Godt. Jeg tænkte, vi prøver med den lille lilla top først. Jeg håber, det er en okay vinkel, fordi jeg tænker bare sådan lige umiddelbart, at det er jo kun bluser, jeg skal vise frem i dag. Så
Ja, den her sidder også nogenlunde, som jeg havde regnet med. Heldigvis så passede den i størrelsen. Og den sidder også, som jeg havde forventet, at den ville gøre. Den er sådan meget basic, lille mig. Der er ikke så meget at sige om den. Den er føles behagelig at have på, og jeg kan godt se, at det muligvis er en af de trøjer, jeg render rundt med, kommer til at rende rundt med herhjemme. Okay, det her, det var den sorte Puma hættetrøje, som jeg snakkede om før. Nu har jeg almindeligvis ikke hætten på, når det endelig skal være, men så ser det sådan her ud, ikke? Altså, den er sgu, den må indrømme i forhold til sådan noget tøj, jeg kan lide, og hvad for noget, der er sådan rigtig comfort tøj, så må jeg indrømme, den her rammer fuldstændig plet. Altså, den folder ikke, og den er rar at have på, og den er lige mig. Der er mønster, og der er det hele, og så laver den selvfølgelig den der. Den kunne godt være lidt længere, men det er jo mode nu, at det ikke skal være så langt, men det skal til gengæld have lange arme og sådan nogle ting. Så det er sgu da meget fedt. Ja. Jeg kom helt til at glemme, hvad den jeg havde før, og den bliver sådan rigtig god, når det bliver lidt varmere og bliver sådan lidt, ja, overgangsvejr, så måske med en cardigan eller et eller andet. Det kan godt være, at jeg skal købe nogle flere cardigans også, fordi jeg har faktisk kun den lyserøde, som jeg faktisk ikke tror, jeg har vist frem på noget tidspunkt. Nej, det var et julekøb, så det har jeg ikke. Det her er med den første Michael Kors trøje og rigtig tøj, jeg nogensinde har haft. Altså, den må jeg indrømme, den er lige så begejstret for, som jeg regnede med, jeg ville være. Og den har sådan en behagelig hals, altså sådan en, hvor den går op ligesom en hals skal, men ikke sådan ligesom på den, jeg startede med at have på, hvor det ruller op, og hvor det bliver for meget, og den her. Lad os se, kan man gøre noget med den? Eller er det bare sådan en, der ruller op? Ja, det er sådan en, der skal sidde op. Det er sådan, så slipper man for at have et halsterklæde på, eller sådan nogle ting. Og hvis man ikke gør det, jamen, så kan man jo altid bare tage den på, hvis man er lidt forkølet eller et eller andet. Det er sådan en rigtig god trøje til det. Og så er der slis i siden af en eller anden årsag, og Michael Kors logoet. Jeg skal forresten have tjekket, om det her er en af de trøjer, der kun kan tåle at komme til vask. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg har et eller andet for Puma og sådan lidt små, sporty, lidt street-agtige trøjer for tiden. Det er bare mig. Ja, jamen, så kommer jeg herved. Altså, den er skøn. Altså, jeg må indrømme, den var lidt for lang heroppe, lige da jeg fik den. Men min kæreste havde ret i, at den krympede lidt i vask. Eller krympede den. Har i hvert fald gjort så mere behagelig vask. Hvilket minder mig om, det var en af de trøjer, jeg ikke fik tjekket for, om den egentlig kunne tåle at komme i tørretumbler. Men nu passer den i hvert fald, i forhold til, hvad jeg synes, den gjorde til at starte med. Så ja, der er ikke så meget at sige om det. Det er også en helt almindelig lilla langærmet trøje fra Puma, som jeg lige vil vise jer frem igen. Så ja, lad os runde af. Ja, jamen det var det. Her til slut, så vil jeg sige, først så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Og lige en hurtig ting, inden I smutter videre til dagens eller aftens gøremål. Jeg har planlagt for det næste halvårs tid, 4 måneder, alt efter hvordan min tidsplan nu ser ud, at lave en serie i anledning af, at det sidste år var 10 år siden, jeg startede min blog. Så der kommer en serie omkring det senere på året. Men inden jeg går i gang med den, så i den næste ugens video, medmindre der sker et eller andet vildt og voldsomt i mellemtiden, så har jeg tænkt mig at lave en video, hvor jeg revurderer min 4-årsplan, som jeg tidligere har snakket om. Jeg synes, at nu hvor vi efterhånden er i gang med det sidste halve års tid, at det er tid til, hvordan går det med det, og hvad jeg fik ud af det, og sådan nogle ting. Så det kommer næste uges video til at handle om. Men for i dag, så vil jeg sige endnu mange, mange gange tak, fordi du har set med hele vejen hertil. Og ja, pas rigtig godt på dig selv og hinanden derude. Hej hej!